Hej, hej alle sammen, og velkommen til. Jeg sad lidt så nogle af de her gamle episoder af Offseason, og jeg sagde sgu det samme. Hver eneste gang jeg starter, og så tænker jeg, jeg vil bare lige skifte ud, så blev det dumt, så fuck det. Men velkommen til. Det her, det er den anden del af uge. Det der er lidt mærkeligt, det er, at den første, man kan sige, episode, I så sidste uge, eller for et par dage siden, nogle dage siden, med fase 7, det var de første tre dage af første uge, og det her, det er de sidste tre dage af anden uge. Så der er lige et lille spænd imellem, men så vidt. Så hvis der er noget med noget overhead press, jeg tænker, jeg vil snakke mere om træningen. Og sådan lidt, hvordan det går med de forskellige øvelser. Overhead press gik rigtig fint. Specielt i sidste fase. Dog kom jeg til at starte lidt for tungt. Hvilket endte ud i, hvis jeg ser på Instagram, en meget langsom single på 65 kilo. Som er sådan lidt en one rep max forsøg. Og så har jeg stille og roligt gået ned i kilo. Det der også skete, det var, det blev en for lav rir, og det blev lige sådan noget muscle-agtigt noget. Bare muscle igennem en gentagelse, sådan noget for at holde dem så fine som muligt, som fine som dem her for eksempel. Så vi bygger stille og roligt op igen, og det går allerede meget bedre, end det gjorde sidst. Så har vi det her superset. Det er sådan, man kan sige, alla noget fladbænk, så jeg har i grunden fladbænk tre gange om ugen. Det her, det er bare noget, man kalder guillotine press. Jeg laver den ikke lige så højt op, som jeg regner med, man måske skal, men det er fordi, min skulder ikke kan lide det lige så godt, som hvis jeg har den sådan lige ved halsen. Men meningen er med det, at man i stedet for at køre den ned til højeste punkt på brystet, så kører man den lidt tættere op mod halsen, og man flærer automatisk også, hvad hedder det, albuerne mere. I guillotine press kontra i en normal fladbænk. Så jeg kan meget godt lide den. Jeg kører den med fødderne oppe, så mit ryg er lidt mere flad. Det føles bare lidt mere komfortabelt, synes jeg. Og så, ja, det føles lidt meget mere komfortabelt. Man kan mærke det meget i sit upper chest, men der arbejder både den store og den lille brystmuskel. Så prøv den, men start stille og roligt. Det er en øvelse, der kræver noget tilvænning. Og det kræver, at man virkelig har fokus på udførelsen af øvelsen, da man ikke, at man kan sige, at man ikke er den mest optimale position i forhold til skulder til at skubbe sådan super meget vægt. Hvorimod når man ligger i en quote-unquote normal bænkpresposition, så føles sådan lidt stærkere, kan man sige. Så det skal supersættes med seal row. Jeg laver kun seal row nedunder i den fitness, hvor jeg træner i, fordi der ikke er den der bænk, som I kan se ovenpå. Den har ikke noget af det der, skidt under, hvilket betyder, at jeg er, at det er den eneste bænk, jeg kan gøre det på. Og derfor er jeg også nødt til at gøre det med kettlebells, fordi der ikke er andre ting. Morten skrev, hvad hedder det, barbell seal row på programmet, men fordi man ikke rigtig kan lave den med barbell, det ikke kan se, det er, at der er endnu en, man kan sige, en stang, der connecter de to dele af, hvad hedder det, bænken, så man vil ikke rigtig kunne lave full range motion med en stang. Så i stedet for, der laver jeg bare med kettlebells, og så flærer jeg min albue en lille smule mere, for man kan sige at imitere positionen, man ville være, hvis man havde en stang i stedet for. Så er der vist noget imellem der, som jeg ikke lige kan huske, det fik jeg ikke lige filmet. Så er det videre til en ny favorit af lateral raises, det er, som jeg kan huske det, lying incline dumbbell lateral raise. Jeg tror, der er et eller andet mere end der, men noget af den stil. Og jeg kan rigtig godt lide den, fordi jeg faktisk kan føle den ens i begge sider. Det lyder måske en lille smule mærkeligt, men jeg har altid har svært ved lateral raises, når jeg har skulle lave dem enten i kablerne, selvom det er også unilateralt i den, eller jeg skulle lave dem med stående, siddende, med håndvægte. Det har altid været super svært for mig, fordi jeg har altid følt, at jeg kørte den skævt. Og det har altid været sådan lidt, man kan sige, mentalt irriterende mere end psykisk, eller hvad hedder det, fysisk irriterende, men det har bare stadig, man kan sige, jeg har haft svært ved at fokusere på udførelsen ordentligt, når jeg har konstant føler, at den ene arm er længere end den anden, og alt muligt. Den øvelse synes jeg er rigtig fin, fordi jeg føler, at jeg er meget mere sådan, ja, lige. Det lyder måske lidt mærkeligt, men det er det bedste, jeg kan forklare mig den måde. Så noget super til noget arme. PT har jeg 6 sæt i alt om ugen til biceps, og 6 sæt i alt ugen til triceps. I hvert fald, man kan sige, direkte arbejde til det. Og det er der mange, der bliver lidt smule overrasket over, sådan, wow, har du ikke mere? Det har jeg faktisk ikke, nej. Men det er der mange, der glemmer, da jeg har rigtig meget indirekte arbejde til biceps. Jeg har chin-ups, og jeg har pull-ups. Jeg har, hvad hedder det, masse bænkpres, og så har jeg også dips. Så jeg har generelt en masse armarbejde i løbet af, hvad hedder det, ugens træning. Og det er der mange, der glemmer, at man får faktisk rigtig meget indirekte armarbejde, når man laver andre øvelser. Og det, der er også mange, der glemmer, det er, eller man kan sige, jeg skal sætte lidt eksempel om, en helt normal dumbbell curl, for eksempel.
det er ikke en øvelse, man støt kommer til at stige hele sin træningskarriere. Der kommer på et tidspunkt et fysisk stop, til man ikke kan mere. Det minder lidt om lateral raises. Man kan ikke godt blive ved med at gå op og stige til 24 kilo, strict lateral raises. Der kommer et eller andet tidspunkt, hvor det bare ikke kommer til at gå opad længere. Og så må man tage nogle, man kan sige, andre midler i brug, og det kan være sådan noget som en chin-up i stedet for. En chin-up, fordi den også, hvad hedder det, involverer noget med ryg og lats generelt. Så er det en øvelse, man generelt kan stige i længere tid, og generelt kan komme længere op i kilo i. Så man kan ofte chin-uppe mere, end man vil kunne køle. Også fordi man skal, ja, bare for at lave en chin-up, bruge sin egen kropsvægt. Hvis man ikke bruger et band eller noget andet selvfølgelig. Undskyld mig. Der fik lige et stykke lille hakkeokskød i min mund der. Fandme ulækkert. Men det vil jeg sige være et tip til dem, der måske har 8-10 sæt per gang, de træner arme, og ender med en ugenlig volumen på sådan noget 20-25 sæt. Det vil jeg sige i hvert fald var for meget, specielt hvis man laver en masse rows og en masse pres. Det er bare så meget arbejde til biceps, at det, ja, de kan ikke restituere fra det, og man har svært ved at lave progression i de forskellige øvelser, man så laver, fordi man allerede har lavet så meget arbejde til biceps. Så, lille tip herfra. Sænk jeres armvolumen, det er skide godt. Så videre til noget dødluft. Den har gået rigtig, rigtig fint. Jeg stod en lille smule i gentagelser. Den hedder nu 3x6, hvor imod den sidste fase, hvis jeg ikke husker helt, var det sæt af 4. 3, 4 eller 5 sæt af 4. Jeg husker ikke sindssygt dårligt. Så det kører egentlig også meget godt. Jeg skal lige vende mig til, at der er nogle flere gentagelser. Og den har egentlig, selvom jeg har nogle PR's, rep-wise i hvert fald, så har den følt en lille smule off. Jeg er ikke helt sikker på, hvorfor. Mit lænd har været meget øm af nogle nye øvelser. Hvad hedder det? Hamstring Fucker Operer, som I vist kommer til at se. Eller så har I set den. Det kan jeg ikke huske. Skal vi gøre den. Og så hvad hedder det? Dumbbell rumænsk dødløft, eller rumænsk dødløft med håndvægte. Det gik en lille smule mere over mit lænd, fordi jeg ikke er vant til den. Det skulle jeg resolere fra, så den har været lidt øm og lidt most. Så det gik en lille smule over dødløfter, en lille smule over mit rumænsk dødløft, men det er egentlig okay. Jeg kan allerede mærke her i uge 3, den er ikke lige så øm, som den var i første 2 uger, så det må være noget positivt. En ting, jeg måske lige kan anbefale, som jeg ser mange af mine egne klienter gør, og mange andre. To ting. Det er ikke noget, jeg selv gjort. Den ene er i hvert fald. Hold kæft. To tips. Det ene gør jeg selv. Det er noget, jeg ser at mange lave. Det Morten sagde til mig, at første gang vi skulle dødløfte, det var jeg, i stedet for, når jeg skal sænke vægten, når jeg har, når jeg står og har fuldført en rep, og står med vægten i hænderne i toppen, det er i stedet for at starte bevægelsen i knæet, hvilket man kan sige gjorde, at jeg blev meget, meget øm oven på mit knæ, fordi vægten blev nemlig smækket ned i det. Plus jeg kom i en dårligere startposition, hvor vægten var for langt, man kan sige, langt længere fremme. Så ikke lige så tæt til kroppen, så skulle jeg i hvert fald starte bevægelsen i hoften i stedet for. Så en, man kan sige, en rumænsk dødløft ned til knæet, hvor, hvad hedder det, jeg så, ja, en rumænsk dødløft ned til knæet, hvor jeg så, kan man sige, begynder at bøje knæet. Det kunne jeg også allerede mærke, at jeg kom ind i en meget mere optimal position til at kunne starte en ny gentagelse. I kan også se, at min dødløft teknik har ændret sig en lille smule. Jeg resetter ikke min hofter i bunden på hver eneste gentagelse, hvilket har, synes jeg selv i hvert fald, hjulpet mig til at kunne lave højere gentagelser sæt, fordi mange af mine gentagelser begynder at ligne hinanden meget mere, end de gjorde før. Nogle gange, der satte jeg hoften en gang, så føles det godt, og andre gange var det sådan lidt, hov, nu er den lidt for langt væk, jeg står lidt skævt. Så satte jeg min hofter 3 gange, og så blev det sådan lidt for ulige. Man kan sige, at mine gentagelser lignede ikke rigtig hinanden, hvilket threw mig en lille smule off. God blanding af dansk og engelsk der. Og den anden ting, det er, at man skal passe på med at squatte vægten, i stedet for at dødløfte vægten. Der er mange, der laver en rigtig stor knæflektion, altså går ned, vidderligt ned i en squat, for man kan sige, at trække vægten op, i stedet for at sætte hoften en lille smule højere, komme ind i en position, hvor man faktisk laver en hofteekstension mere end en knæflektion. Der vil altså være noget knæflektion. Knæekstension, det er, hvor man strækker knæet, giver mening. Men en dødløft er ikke en squat, så man skal ikke helt ned i en squat og hente vægten, selvom jeg har, som der er mange, der har en tendens til at gøre det, det giver egentlig også meget fin mening. Men man skal passe på med ikke at sætte sin hofte for lavt, for hvis man gør det, så ender det oftest med at skyde op, og så er det alligevel, hvad hedder det, hoften, der kommer til at lave det meste arbejde. Så det var egentlig det. Se frem til næste video, der kommer et par dage. Mange tak, fordi I gav os med. Hej hej.